Jeg har lavet en problemstilling, der hedder, hvordan kan Danmark undgå økonomiske problemer som følge af ældrebyrden? I de kommende årtier i Danmark vil der ske en forandring på arbejdsmarkedet. I dag skal 100 erhvervsaktive forsørge 36 ældre, men i 2050 vil det tal være 62. Så her opstår problemet altså, som kaldes for ældrebyrden. Vores velfærdsstat består af en masse gratis ydelser, som bliver finansieret igennem den skat, de erhvervsaktive betaler. For at velfærdsstaten kan køre rundt, er det derfor nødvendigt med arbejdere, der betaler penge til staten i form af skat. Som der i fremtiden er en stor procentdel uden for arbejdsmarkedet, vil det føre til en nedsat velfærd, i det der ikke er nok penge i statskassen. Der vil komme til at være langt færre mennesker på arbejdsmarkedet, i det at gruppen over 60 år vokser med 43%, mens gruppen i den erhvervsaktive alder falder med 17%. Den offentlige sektors udgifter vil derfor stige i form af de mange ældre, der skal modtage pleje og sundhedshjælp fra staten. Så her er altså to ting, der modarbejder hinanden. Flere uden for arbejdsmarkedet, der er afhængige af velfærdsstaten, og færre på arbejdsmarkedet, der skal betale penge til velfærdsstaten og derved forsørge den ældre generation. Der er også folk, der ikke ser ældrebyrden som noget, man bør frygte. I 2050, hvor hver 100 erhvervsaktive skulle forsørge 62, vil vi tjene dobbelt så mange penge, som vi gør nu. Der er også muligheder for at lave reformer, der er nødt til at sikre den danske velfærdsstat, som vi kender dem i dag. Skatten kunne blive sat nogle få procenter op. En anden mulighed kunne være at arbejde længere, og derved forøge pengene til statslige udgifter. I 2050 vil vi da også være langt klogere, end vi er i dag, og folk lever allerede nu i længere og længere tid. Det giver mulighed for at holde folk lidt længere på arbejdsmarkedet, og derved vil de tjene flere penge til deres egen pension, og stadigvæk få blive en indtægt for staten. Hvordan kan Danmark undgå økonomiske problemer som effekt af ældrebyrden? Der kommer færre mennesker på arbejdsmarkedet, og flere mennesker uden på arbejdsmarkedet om årtier er en realitet. Der er mange delte meninger omkring, hvordan og hvor meget det kommer til at påvirke den velfærdsstat, vi kender i dag, men at betegne som en decideret byrde er måske lidt uenig. Jeg tror på, at det er et problem, der kan løses, hvis bare de rigtige ting bliver gjort. At hæve skatten og derved sænke folks lyst til at arbejde, er nok ikke det rigtige, da vi har brug for flere arbejdere. I Danmark tror jeg nogle gange, vi er tilbøjelige til også at gøre folk gamle, før de egentlig er det. I år 2050 er vi endnu klogere, og derfor vil endnu flere, som er over 65, sagtens kunne være velfungerende på et arbejdsmarked. Teknologien vil hjælpe i form af, at man behøver at lave mindre fysisk hårdt arbejde, og derfor vil vi kunne holde i flere år på arbejdsmarkedet, og samtidig vil vi stadig blive klogere på at holde folk sunde og raske længere. Nogle bedre overenskomster mellem arbejds- og arbejdsgiver vil også gøre det nemmere for ældre at blive på et arbejdsmarked i længere tid, fordi langt fra alle over 65 år, der er ude af stand til at arbejde. Selvom de måske kun kunne bidrage med 15 timer om ugen, er det jo langt bedre end overhovedet ikke at arbejde. En ting, man kunne kigge på, var også, at uddannelserne kunne blive kortere. Det vil både gavne i form af overførselsindkomsten, som staten betaler til studerende i form af SU, og de vil have flere år på arbejdsmarkedet. Det skulle dog ikke påvirke kvaliteten af de folk, vi uddanner i Danmark. Så måske flere timer om dagen, og blandet med noget selvstudie, kunne være en løsning på det. Så i forlængelse af, at de ældre bliver længere på arbejdsmarkedet, vil de selv være med til at løfte en del af den byrde, som vil forekomme over årtier. Måske kunne de erhvervsaktive folk i aldersgruppen 20-65 år arbejde lidt ekstra timer om ugen, og hvis uddannelserne oven i dem blev forkortet, kunne folk hurtigere komme på arbejdsmarkedet, og derved blive en indtægt for staten. Alle disse ting i takt med den almindelige vækst og velstandsstigning, der vil forekomme i Danmark, kunne være med til at bearbejde byrden.